Tak skal du have. Og jeg bemærkede jo altså princippet om, at jeg faktisk kan tale halvanden time nu. Nej, det kan du ikke. Og så er der den tid tilbage, som jeg efterlader til de resterende. Nej, så har vi andre metoder, som de siger. Jeg skal prøve at holde mig inden for de 20 minutter. Og jeg havde også præsenteret nogle lækre slides for jer. Den første slide, jeg havde, jeg må tilstå, jeg havde lavet alle mine slides, og så tænkte jeg, nu holder jeg et indlæg om personbilleder, og der er ikke det eneste billede. Det duer ikke. Jeg bliver nødt til at have et personbillede med her. Det, jeg kan sige til jer på min skærm, der er der et billede af UBVA's formand, og titlen på sliden lyder, om jeg må bruge det her billede af UBVA's formand, hvis jeg i en e-artikel om UBVA laver en e-artikel om UBVA til brug for at holde jurastuderende, altså for min egen undervisning, så at sige. Og det skal jeg komme tilbage til senere. Det er vist det, man i Claus' fag vil kalde for en cliffhanger. Ja. Det første spørgsmål, det er, hvem kan have rettigheder til personbilleder? Og der er to, der kan have rettigheder. Dels er der ophavsmanden til billedet, det vil sige fotografen, han kan have nogle ophavsrettigheder til billedet. Det er ikke det, jeg skal tale om nu. Det, jeg skal tale om, det er den, som bliver afbildet. Den pågældendes ret til sit eget billede. Det er det, jeg skal tale om i dag. Det er klart, at ligesom det gælder for alle andre værker, så kan ophavsmanden til billedet, altså den, der har taget billedet, han kan have nogle ophavsrettigheder til det, som man også skal respektere. Men udover dem, så er det altså værd at bemærke, når man bruger personbilleder, så den, man billedet viser, kan have nogle rettigheder, som også skal respekteres. Man kan overordnet spørge, om der i det hele taget gælder en beskyttelse, som andre bruger ens billede. Kan man ikke bare bruge de personbilleder, som man nu finder, og lægge dem ud, som man har lyst til? Nej, det kan man ikke. I nogle situationer har man faktisk en ret til sit eget billede, og der har man ret til at sige til andre, at de ikke må bruge ens billede. Der er vi der. I skal næsten lige se ham. Der er han, ikke? Og så kan man spørge, hvorfor det? Hvad er det for nogle hensyn, der tilsiger, at man skal kunne sige nej til andre bruger ens billede? Der er nogle forskellige hensyn, som gør sig gældende i forskellige sammenhæng. For det første kan der være et økonomisk hensyn. Det er navnlig relevant for kendte mennesker. Kendte mennesker kan jo leve af at sælge deres ansigt, og de kan have en økonomisk interesse i at sige nej tak, eller i hvert fald sige ja tak, hvis jeg får en betaling. Så kan der være nogle privatlivshensyn, og privatlivshensyn afspejler, at man skal have lov til at være i fred. Grundlæggende skal man have lov til at være i fred, og hvis man ikke har lyst til at hænge på en kæmpe poster ind på Rådhuspladsen, så skal man ikke det. Så er der nogle personlighedshensyn, som er lidt i familie med privatlivshensynene, men som tilsiger, at man selv skal have lov til at bestemme, hvordan man vil optræde i det offentlige rum. Altså, hvilken figur skal jeg gøre i det offentlige rum? Og det kan man ikke altid selv styre, hvis andre kan bringe billeder af en, som de har lyst til. Så det er nogle af de hensyn, som tilsiger, at man altså i nogle situationer kan sige nej tak til andre bruger ens billede. Når man så overvejer, hvornår må jeg bruge personbilleder, så kommer det lidt an på, hvilken sammenhæng man er i. Pressen har en særlig status, fordi pressen har en særlig position. Vi ynder jo normalt at sige, at pressen skal sikre demokratiet, og pressen skal sikre, at de kritiske spørgsmål bliver stillet, og vi får den information, der er nødvendig i et demokratisk samfund. Så pressen har en særlig stilling. Man kan altid diskutere, hvor langt den skal gå, når man ser ugebladene, men de har i hvert fald en særlig stilling, også i relation til at bruge billeder. En kommerciel brug indebærer nogle andre problemstillinger, og der kan man sige, at der er ikke en voldsom stor forståelse for, at man skal have lov til at bruge andres billede i en kommerciel sammenhæng, uden at få en tilladelse først. Så er der også et lidt videregående brug, formentlig i kunstnerisk sammenhæng, altså hvis man vil male et portræt af nogen, så har man nok en videregående ret til det. Og der skal jeg sige, selvom nogle af jer undervisere synes, det er fremragende originalt, det I laver som undervisningsmateriale, så vil det næppe kvalificeres som kunstnerisk virksomhed. Så den falder vi ikke ind under, når vi laver undervisningsmateriale. Så er der en privat brug, som normalt er lovlig. Det er ikke så relevant her. Det er ikke privat brug, vi foretager. Selvom vi afgrænser vores undervisningsrum, vil det typisk ikke være privat brug i den forstand. Det er, når man hænger fanplakaten op hjemme på teenageværelset og sådan nogle ting. Så er der de andre tilfælde, altså dem, hvor man hverken er et journalistisk eller et kommercielt øje med, men som heller ikke er privat. Og der vil undervisningsmateriale typisk falde i. Det er altså her, vi skal overveje, hvor man så bruger personbilleder i de her sammenhænge. Og det, jeg siger nu, bliver selvfølgelig nogle sådan mere overordnede retningslinjer. Som altid, når vi snakker regler, så er der en masse nuancer. Men hvis man skal dele det op, så kan man først tage de klare tilfælde. Og de klare tilfælde, det er for det første billede, der bliver optaget på et privat sted.
dem må man ikke bruge, dem skal man ikke bruge. Og så er der billeder, der viser den afbildede i en krænkende situation, eller som i øvrigt åbenbart tilhører privatlivets fred. Man vil sjældent være i tvivl, når man ser den type af billeder. Altså billeder af trafikoffer og sådan noget, det skal man ikke bringe, hvis ikke de har givet deres samtykke. Så er der de billeder, som egentlig i sig selv ikke nødvendigvis er krænkende, men som bringes i en krænkende sammenhæng. Klassikeren er, at man har et indslag i TV-avisen om alkoholmisbrug, og så ser man tre mennesker, der sidder i Nyhavn og drikker en øl. Det bliver de typisk ikke særlig glade for. Jeg havde selv, da jeg tidligere var advokat, der havde en fantastisk sjov sag, synes jeg selv, det synes det er ikke alle, der synes det, men vi repræsenterede et stort dagblad, som havde en artikel om mænds psykiske sygdomme. Og der havde man altså fundet i sit arkiv et billede af en mand, som overhovedet ikke havde noget med det at gøre, og ikke var psykisk syg, men han var åbenbart noget vinternøgenbader. Og så ser man et billede af ham, hvor han springer ud fra en badebro, og så sidder han i fosterstilling op i luften, nøgen. Det så fuldstændig kugleskørt ud. Jeg kan sagtens forstå, at man havde valgt det billede, men jeg kan også sagtens forstå, at han ikke synes det var særlig sjovt at se et billede af sig selv i en artikel om psykisk syge mænd. Så det skal man også huske på. Altså, billedet kan sådan set være i sig selv uskadeligt, men hvis det bliver bragt i en uheldig sammenhæng, så skal man også lade være at gøre det. Det her, det er de klare tilfælde, det skal man lade være at gøre. Jeg vil ikke sige, at der ikke kan være tilfælde, hvor man godt kan gøre det. Eksempelvis, vi kender alle sammen billedet af den lille pige fra Vietnamkrigen, der hun gående hen ad vejen, der har napalm på sig. Det er jo et billede, som er så kendt og brugt i dag, at det vil man jo næppe kunne sige er krænkende, selvom det er jo åbenbart er en krænkende situation, hun er i. Men det er alt overvejende udgangspunkt. Lad være at bruge de her billeder, fordi det er normalt ulovligt. Så er der de andre tilfælde. Det er altså dem, hvor billedet er optaget på et offentligt sted, og som hverken viser den afbildede en krænkende situation, eller som i øvrigt bringes i en krænkende sammenhæng. Der må man nok sondre mellem det, som man kunne kalde kendte personer, så kan man altid diskutere, hvad det er, men man er nu sjældent i tvivl, når man ser billedet om det er en kendt person, vi har med at gøre. De kendte personer, der kan man sige, privatlivs- og personlighedshensyn vil typisk ikke blive tillagt vægt her. Altså, de er jo vant til at blive eksponeret, de er vant til at få deres billede frem i offentligheden, så den type af hensyn har ikke den samme vægt. Vi skal stadig huske på, at vi er ikke i de her krænkende billeder. Så er der de kommercielle hensyn, som jo vil have en betydning, men de vil typisk heller ikke have vægt her, når vi forudsætter, at vi bruger billedet i en e-læringssammenhæng. Og her forudsætter jeg altså, at vi som underviser laver noget materiale, og vi bruger et billede af en kendt person, som på en eller anden måde relaterer til det undervisningsmateriale, der i øvrigt er der. Man kan begynde at diskutere det, hvis det er et kommercielt forlag, der laver noget, så er der selvfølgelig noget kommercielt i det, men hvis det er e-læringsmateriale, man selv lægger ud, så vil det typisk ikke være, vil det ikke blive betragtet som en kommerciel virksomhed, medmindre det er et kommercielt kursusudbyder for eksempel. Og det vil sige, at hvis det er en sædvanlig brug, hvor billedet bliver brugt i et undervisningsmateriale og har en tilknytning til materialet øvrigt, så vil det normalt være lovligt. Det er for langt. De ikke kendte personer. Og nu skal jeg komme tilbage til min cliffhanger, og så bliver formanden måske fornærmet, men jeg har altså kategoriseret ham som en ikke kendt person i den her sammenhæng. Må jeg så bringe et billede af ham i mit læringsmateriale om UBVA? Privatlivs- og personlighedshensyn, de har relevans her. Det er klart, at det er ikke alle, der synes, det er sjovt at ligge ude på internettet. Det er ikke alle, der synes, det er sjovt at få deres billede op på en dag som i dag, som I alle sammen kan sidde og kigge på dem. Der er nogen, der vil sige, at jeg har bare lyst til at være i fred. Jeg har sådan set ikke lyst til, at alle skal sidde og kigge på mig i en eller anden sammenhæng. Der er nok en sondring her at sige, at hvis man er hovedmotiv, så er udgangspunktet formentligt, lad os tage det i rækkefølgen, hvis man ikke er hovedmotiv, så er udgangspunktet formentligt, at det må man gerne. Altså det her situationsbilleder fra en banegård, hvad det nu kan være, hvor der går en masse mennesker rundt. Den type af billeder må man som udgangspunkt nok gerne bringe, selvom man altså dermed også bringer billeder af nogle mennesker. Men det er en konkret vurdering. Og når man siger, at det kan man nogle gange og nogle gange ikke, så er det fordi, blandt andet fordi, at når man bringer billeder, så er det en behandling i persondatalovens forstand. Og det vil altså sige, at det er en behandling af persondata, og der skal være en hjemmel i persondataloven, før man må det. Datatilsynet har udtalt, at som udgangspunkt er det formentlig lovligt, når det ikke er et hovedmotiv, men har altså også angivet nogle steder, hvor de, efter deres opfattelse, deres fortolkning, at man ikke kan bruge billeder. Der giver de som eksempel billeder, der er taget fra et diskotek, selvom det jo i princippet er et offentligt sted. Billeder er taget fra bank og posthus. Dem har jeg lidt svære ved, men det er i hvert fald datatilsynets opfattelse af det. Hvis den afbildede derimod er hovedmotiv, så er udgangspunktet det modsat, så må man ikke bringe dem, og det er altså de her privatliv og personlighedshensyn. Man skal ikke normalt acceptere at blive smækket op på den måde. Men igen vil jeg også mene her, at det er en konkret vurdering.
Og så kommer vi tilbage til vores billede af Morten. Måtte jeg så det? Ja, det er jo klart et portrætbillede. Det er jo klart et billede, hvor han er hovedmotivet. Og udgangspunktet er altså, det må jeg nok ikke. Men her vil jeg nok sige, jamen, hvis man ser på det, for det første skal man spørge sig selv, jamen, er det nødvendigt? Ja, altså hvis det er en artikel om UBVA, så kan man ikke bringe formanden for FDM eller Frimærkeforeningen. Det bliver nogle gange nødt til at være formanden for UBVA, hvis det giver mening. Er det en officiel funktion, man optræder i? Optræder man i en officiel funktion, så må man måske nok forvente, at ens billede bliver brugt på en anden måde, lidt hyppigere, end hvis man er helt privat og ikke har nogen officielle funktioner. Meget vigtigt, hvor mange har adgang til det. Altså, der er stor forskel på at lægge noget materiale ud, som er åben på internettet, som alle har adgang til, eller lægge det ud i et lukket brugerrum, hvor det kun er ens egne studerende, der har adgang til det. Og er det allerede tilgængeligt? Altså, hvis det er et billede, som er kendt vidt og bredt, så taler det i sig selv for, at man gerne må bruge det. Ja, det kommer jeg til lige om et øjeblik. Men godt spørgsmål. Så altså, det her er sådan set bare for at give jer et risici. Hvad skal I være opmærksom på? Hvad skal I lige prøve at tænke over? Desværre, der findes ingen klar svar på det her område. Blandt andet fordi, at persondataloven rummer nogle ret brede bestemmelser for, hvornår man må og ikke må behandle oplysninger herunder bringe billeder. Så kommer spørgsmålet om clearing af rettigheder. Hvor lang tid har jeg tilbage, Claus? 10 minutter. 10 minutter, okay. Clearing af rettigheder, det er altså den situation, hvor man ikke må bringe billede, hvor man bliver nødt til at have et samtykke for den afbildede, for det gælder jo her, som det gælder alle mulige andre steder. Bare man har et samtykke, så er der sådan set ingen problemer. Problemet er så at opnå det samtykke jo. Og der kan man spørge sig selv, om man på en eller anden måde clearer rettigheder, sådan som vi kender fra det ophavsretlige område, altså noget kollektiv rettighedsclearing. Der er ingen mulighed for kollektiv rettighedsclearing. Altså der findes ikke noget sted, hvor man går hen og siger, jeg vil gerne bruge et personbillede, kan jeg clear rettigheder til det her? Og man skal være opmærksom på, selvom man erhverver et billede igennem et billedbureau, så indebærer det ikke i sig selv nogen clearing af rettighederne i forhold til den afbillede, med mindre billedbureauet undtagelsesvis har fået sådan et samtykke, men det kan I ikke uden videre lægge til grund. Så det vil altså sige, det hører man nogle gange også i de kommercielle sager, altså de sager, hvor en erhvervsvirksomhed skal bruge et billede til en annonce, og så køber de et billede fra et billedbureau, og så siger de, jamen vi købte jo igennem et billedbureau. Det er fint nok, og det vil sige, der er clearet nogle rettigheder til fotografen, men ikke nødvendigvis til den, der optræder på billedet. Og så kommer det til spørgsmålet. Det samme gælder billeder fra internettet. Den omstændighed, at et billede ligger på internettet, er ikke i sig selv det samme som, at der dermed er givet et samtykke til, at man kan bruge det. Det kan indgå i en konkret vurdering, og man kan sige, at hvis man har valgt selv at lægge sit billede ud på den måde, så indikerer det jo, at man har accepteret, at det billede bliver brugt i det offentlige rum. Men det er jo ikke nødvendigvis det samme som, at man accepterer, at det bliver brugt i enhver sammenhæng på enhver måde. Så I kan ikke uden videre lægge til grund og være sikker på, at fordi det ligger ude på internettet, så kan man bare bruge det. Og så en bullet, som ikke er der, men som jeg egentlig kom til at tænke på vej herop i relation til det, Morten sagde. Hvis man nu tager en side fra en bog, og man rent faktisk får en aftale med forlaget på den ene eller den anden måde, der indebærer, at man gerne må lægge en kopi af den her side ud, digitalt, og siden indeholder et billede, har man så dermed også clearet retten i forhold til den person, der er afbilledet? Det er sådan set et meget godt spørgsmål. Det er jo ikke nødvendigvis det samme. Er vi i samme problemstilling her? Jamen, en ting er clearing af rettigheder til teksten, og andet er clearing af rettigheder i forhold til den, der er afbilledet. Der må man nok tillade sig at gå ud fra, at der har været en clearing i forhold til at bringe billedet i bogen. Man kan ikke for så vidt være sikker på det, men det må man vel forvente. Det er ikke nødvendigvis det samme som, at man, altså den omstændighed, at man accepterer, at man optræder i en bog, er måske ikke nødvendigvis det samme som, at man optræder i en digital sammenhæng, og i hvert fald ikke nødvendigvis, at man nu er tilgængelig på internettet, jo ikke mindst fordi vi godt ved, at der kommer teknologier, der kan lave billedsøgninger på folk om ikke ret længe. Så det skal man stadigvæk overveje, selvom man vel i et eller andet omfang må gå ud fra, at så er der også clearet rettigheder den vej rundt. Og det vil altså sige, at når der ikke er nogen muligheder for en mere generel rettighedsclearing, ja, så er det nødvendigt med et individuelt samtykke, hvis man vil bringe billedet. Ja, kommer man så i fængsel? Ganske kort om, hvad sker der så, hvis man alligevel kommer til at bringe et billede, som man ikke måtte? Man kan få en påtale fra datatilsynet, fordi det som sagt kan være en overtrædelse af persondataloven. I slemme tilfælde, eller nogle tilfælde, så kan man også risikere at skulle betale en kompensation til den afbildede. Hvis det er en kendt person, så kan det være en erstatning. Hvis det er en ikke kendt person, så kan det være en godtgørelse, fordi man er blevet udsat for noget ubehageligt.
Det er typisk ikke voldsomt store beløb, men derfor er det jo ærgerlige penge. Så kan man i princippet få en bøde i de grove tilfælde, det er næppe praktisk relevant i de tilfælde, vi snakker om her. Og selvom straffeloven sådan set rummer en hjemmel, så kan jeg næsten love, at I kommer ikke i fængsel, selvom I skulle komme til at lægge et billede ud i jeres e-læringsmateriale. Hvis man skal sammenfatte det her, så kan man sige helt overordnet, når man vil bruge et personbillede i e-læringsmateriale, så skal man overveje det. Man skal overveje rettighedsspørgsmålene, både i forhold til fotografen, men det er måske mere oplagt, men også i forhold til den, der fremtræder på billedet. Man skal undlade at bruge private billeder, altså billeder, der er optaget i privat sammenhæng, krænkende billeder, og man skal undlade at bringe almindelige billeder i en krænkende sammenhæng. Og man skal undlade, i hvert fald normalt, at bruge billeder af ikke kendte personer, når de er hovedmotivet. Det er som sagt en lille smule rigidt, det ved jeg godt, de her anbefalinger, og nogle tilfælde må man gerne, og det kan blive frygteligt tungt, men altså, hvis man vil spille sikkert her, så er det mine anbefalinger til jer. Så kan man sige, at normalt vil det være tilladt at anvende billeder af kendte personer i sådan almindelig ikke-kommerciel undervisningsmateriale, når der er en naturlig sammenhæng mellem undervisningsmaterialet øvrigt og billedet. Normalt vil det nok også være tilladt at anvende situationsbilleder, hvor der optræder ikke kendte personer, når de som sagt ikke udgør hovedmotivet. Men igen, vær opmærksom på, at det er en konkret vurdering, og vær opmærksom på, at Datatilsynet har i hvert fald listet nogle situationer op, hvor de ikke mener, at man hellere kan bringe de billeder, uden at komme i konflikt med persondataloven. I tvivlstilfælde, jeg prøver at vælge et andet billede, eller hvis det er meget nødvendigt, indhente et samtykke. Jeg ved godt, det er svært, og det kan være tungt, men ellers så prøver jeg at vælge et andet billede. Ofte vil man jo kunne anvende andre billeder, og om ikke andet kan man måske tage nogle billeder af nogle kollegaer, hvis det ikke er så afgørende. Nogle situationer, som et eksempel med UVA-formanden, så kan man selvfølgelig ikke bare tage et andet billede. Begrænse adgangen til billederne, så det kun er studerende, har adgang. Hvis det er e-materiale til studerende, så er der jo ikke nogen grund til at lægge det ud åbent på internettet, så alle har adgang til det. Og hvis du alligevel får brugt et billede i strid med reglerne, så ja, fortvivl ikke. Du kommer ikke i fængsel, men sørg for at fjerne billedet. Og vi må jo nok konstatere, i forhold til det, jeg lige har listet op for jer, jeg tror, der skal relativt mange overtrædelser af de her regler. Til sidst to links, hvor I også kan læse noget. Det ene er Forskningsnettets egen side, hvor der står noget om billedanvendelse, og Datatilsynet har også skrevet noget om generelt om billeder på internettet, noget af det, jeg også nævnt. Yes. Tak for det. Nu var der lige en, der sned sig ind, kan man sige, sådan, på lidt partisanmaner med et enkelt tilråb, og det lod jeg passere. Men ellers så skal man altså lige gemme spørgsmål og kommentarer til kl. 12, hvor vi har en diskussionsrunde, hvor Henrik Utzen, som jeg beder nu om at sætte sig herover, når I lige har stillet dig et enkelt spørgsmål, ligesom de andre, når I har holdt jeres indlæg, er I bedt sætte jer her, og så har vi en diskussions- og spørge ind til runde kl. 12, så det beder jeg om at respektere. Henrik, jeg troede egentlig, du ville have sagt det med hende pigen med napalmforbrændingerne, at hun manglede bare en dygtig advokat til at beskytte sine rettigheder. Det billede er blevet brugt ufattelig mange gange, så hvis der havde været rettighedspenge der, så havde det jo været en formue. Jeg kunne godt tænke mig lige at få dig til at belyse to ting ganske kort. Altså, hvor ligger Danmark på den her praksis i forhold til andre lande, sammenlignelige lande, og hvad med materiale, man henter ind fra andre lande? Hvordan ligger reglerne der? Altså i forhold til, hvordan vores regler er skruet sammen i forhold til andre lande, så kan man sige, at der er to regelsæt, som dækker det her. Det ene, der er nogle regler i straffeloven på den ene side, som er nationale. Men så har vi reglerne i persondataloven, som jo også griber i meget af det her, som jeg også kom lidt ind på. Og reglerne i persondataloven er baseret på et direktiv. Og det vil sige, at i princippet gælder der de samme regler i alle de europæiske lande. Der er måske nogle nationale afvigelser i fortolkningerne af det, men grundlæggende er det samme, og grundlæggende vil princippet være det samme. Hvis du lægger billeder ud på internettet, så kræver det et samtykke med mindre, formentlig det er de her situationsbilleder, vi taler om. Ellers er der nogle nationale forskelle, men jeg tror ikke, mit indtryk er ikke, at de er voldsomt store, blandt andet altså fordi vi nu har et direktiv, som sikrer en nogenlunde ensartethed, i hvert fald i Europa. Og det andet spørgsmål... Hvis man bruger materiale, der ikke er dansk, hvordan er reglerne så belagt? Ja, men i princippet vil det være det samme. Altså i princippet vil du stadigvæk være underlagt dansk ret. Man kan så sige praksis, ja. Det er vel sjældent, når det bliver opdaget. Det er vel også sjældent, når det vil blive påtalt, når man bruger udenlandske personer. Men i princippet vil der gælde det samme. De vil også have en beskyttelse under dansk ret, når det bliver anvendt i Danmark.
Det er rart at høre en professor i jura sige, at der er så mange andre, der gør det, så det går sgu nok til. Nu lader det her optaget, det var ikke, hvad jeg sagde. Vi har dig på bånd. Husk det. Tak til dig.